Velkommen til Danmarks sydvestlige hjørne. Her hvor Vadehavets bløde havbund til alle tider har brødfødt den lokale befolkning, kan du finde oceaner af skaldyr og urter. De er friske, de er gratis og de er lige til at høste. Vadehavet har status som et af verdens 10 vigtigste vådområder, og det er på vej til at blive Danmarks største nationalpark. Vi skal også besøge vikinge- og middelalderbyen Ribe. Vi skal blandt andet se på, hvad det moderne menneske kan lære af vikingekulturens måde at forvalte naturens spisekammer på. På menuen i dag står rå knivmusling med strandingsurter, sejteddike og koldpresset rapsolie, en smoothie på havtorn, salturt, yoghurt og lynghonning. Så skal vi have grobuovnstegt højreb af vadehavsstud med salat af hestebønner, hasselnødder og friske sommeræbler. Og endelig en grød lavet af rug, havre og hirse med smør, honning, blåbær, brumbær og lidt pisket fløde. Vadehavsområdet er stærkt udsat for oversvømmelse. Man har beskyttet sig på 2 måder. Dels ved at anlægge huse på kunstige forhøjninger af jord, de såkaldte værfter, og dels ved at bygge diger. Selve digebebyggelsen blev påbegyndt efter de voldsomme stormfloder i 1909 og 1911. I dag der er store dele af det danske vadehavsområde beskyttet imod vandet. 2 gange i døgnet trækker vandmasserne sig i dette hav tilbage og blotlægger mere end halvdelen af havbunden, og 2 gange i døgnet oversvømmes havbunden igen. Har du fundet det musling også? Dette evigt pulserende tidevand er perfekt grobund for kiselalger. Det er forklaringen på, at Vadehavet er et hjemsted for enorme mængder af muslinger, østers, krebsdyr, fisk, fugle og planter. Det er jo så salturten en af årsagen til, at jeg rejste hele vejen til Ribe. Ja, kvælderen, som vi kalder den i Vadehavet, det er jo en 1-årig plante. Det er en velsmagende plante. Det er en salturt, fordi den ophober salten for tidevandet. Og så dør den til sidst af saltforgiftning. Men inden da er den en delikatesse. Og så i øvrigt om vinteren, så kommer pibeænderne og rasper kvælderen og spiser alle frøene, som går igennem pibeænden, og så spredes de ud til vaderne, og så kommer der nye kvældere til næste år. Genialt. Genialt. Hvad er det egentlig årsagen er til, at det netop er det sted på jorden, at tidevandsforskellen er så stor? Det skyldes simpelthen kystens formation. Man skal opfatte hele Vadehavskysten som en stor trakt. Og i Tyskland, i midten, i traktens midte, der har vi den største tidevandsforskel ved Cuxhaven med 4 meter. Og heroppe ved Esbjerg har vi 1,40 meter. Det, der gør kvælderen til en fuldstændig uforlignelig urt, det er jo altså dels den her smukke grønne farve og den flotte form. Farven er så lidt mere lysgrøn, lidt tidligere på sommeren. Og så er det frem for alt dens næsten sukulentagtige sprødhed, saftig, en lille bitte smule sej, og så en enormt skøn saltbalance. Du kan bruge den i sidste øjeblik nede i sauce til, altså lyse sauce til fisk og fjerkræ. Du kan bruge den som pynt på både varme og kolde retter, med både fisk og lyst kød. Og så er den faktisk ret god i drinks. Hold kæft, hvor er det dejligt.
så er vi her 4,5 kilometers vædersvandring senere i op til en halv meter højt vand. Men det var det hele værd, fordi når man kommer ind med sådan en spand her, fyldt med store, saftige, kødfulde, faste stillehavsøster, så er det andet bare en bagatel. Godt, at det ikke ser særlig meget, men hold kæft, hvor er det bare frisk, saftigt, læskende med en fin, delikat smag af hav. Og nu tror jeg, vi skal videre, fordi tidevandet er steget, og jeg står efterhånden i vand til lægmusklerne, så lad os komme derud af. Alle disse kanaler blev med stort møje skabt hele vejen ind til Ribe. Allerede jernalderbefolkningen begyndte at bygge kanaler for at lede vandet væk efter højvandet, så okserne kunne græsse på de flade og vidtstrakte arealer, der er nærmest ideelle til græsning. De sejlede græsarter, som trives i marsken, er rige på næring, og når arealerne oversvømmes ved højvandet, aflejres salt og mineraler i jorden. Her på egnen gik de sidste generationer af vikinger i 1100-tallet i gang med at opdrætte og sælge stude, som jo er kastrerede tyre. Især i middelalderen var vadehavsstude en kæmpe eksportsucces, men de findes endnu. Kødet smager, så englene synger. Vi skal smage det i dag. Langtidsbagt i Groborg. Ribe er Danmarks ældste by. Skibstrafikken er i dag ikke ved at prale af, men fra vikingetiden og frem til 1600-tallet, der var havnen her den vigtigste på vestkysten af Danmark. Oprindeligt var Ribe en handelsplads ved vandet og et oplagt udgangspunkt for vikingetogter. Vikingerne var dygtige købmænd, og hele vejen gennem vikingetiden var Ribe en stor international handelsby. Byen var i middelalderen af overordentlig stor betydning for både kirken og kronen. Den fik sin domkirke og talte, da den var på sit højeste, intet mindre end 10 kirker og 4 klostre. Kongen opholdt sig ofte på Riberhus, en imponerende borg med både spir og tårne, som desværre i dag blot er en ruin. At Ribe har haft en vigtig betydning i Danmarks historie fornemmes tydeligt, når man spacerer gennem byens gader og falder i staver over de mange smukke, velbevarede middelalderbygninger. De første spor af permanent bebyggelse dateres til år 710 efter vores tidsregnings begyndelse, og hermed fylder Ribe i 2010 intet mindre end 1300 år. Et jubilæum, som kun meget få byer i verden kan matche. Det her stykke højreb, altså kalveryg, det er noget af det flotteste kød, jeg længe har set. Det er kød fra en 2 år gammel kastreret tyrekalv, der har græsset sig fed ude på de gode marskjorder i skræppebladet. Og så skal jeg have noget lyng på. Er du gal, hvor det dufter godt? Hvis du nu laver sådan noget ret her, og du ikke har adgang til skræppebladet, så brug rabarberbladet, eller du kan selvfølgelig også bruge aluminiumfolie, men så får du ikke parfume med fra bladene, og du får selvfølgelig heller ikke noget, der ser så hamrende godt ud som det her. Og så i med kødet. Vi bruger ikke stegetermometer her, og det er en lille smule svært at sige det helt præcist, men jeg vil tro, sådan et kalvehøjreb på 3 kilo på benet, det skal have omkring 2 timer, før det er færdigt. Så må vi bare håbe, det er færdigt. Det dufter hamrende godt. Og husk at tilsætte en lille smule flagesalte, inden du serverer salaten. Er I sultne?